Heya, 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 heya. Verdens have. Og rejsen er ikke for børn. Hun giver dig tæsk og slår dig om kul. Ja, havet skåner ikke nogen. Hun er den mest lunefulde kvinde. Og ingen hun finder på. I dag er hun blid og bærer dig omkring, men pludselig slår hun dig ihjel. Nordstjernen viser den retning vi skal mod. Rommen den holder os varm. Men når bøgerne slår, til besvær, ja. Ikke for børn. Bag bøgernes brusende lykke gemmer hun skatte af guld. Hun sluger alt råt med sit vilde temperament. Ja, havet synger dødsang. Bøgerne slår. Er du kun til besvær?